Hvornår kommer Linda? Der var du. Hvor har du været henne? Jeg skulle lige lægge det sidste sminke. Godt, skal vi køre? Ja. Godt, nu er vi her. Ja. Godt, nu regner det ikke mere. Godt, nu kommer den. Godt, nu er vi her. Hvornår skal vi spise? Jeg laver mat nu. Sikkert deilig på køkken. Jo, ildmad. Men tacos. Så er maten ferdig. Maten er klar. De tacos ser lekre ut. Takk. Nej, der er lavet batteri på min taco. Hallo, hej Bo, hvordan har du det? Jeg er i gang med at spise, men vi snakkes ved farvel. Tak for mad. Det var så lidt. Jeg er træt. Så gå i seng. Piuv. Jeg går hen til supermarkedet. Gå du bare. Dam balunda. Her, jeg har mit VIP-kort. Jeg er træt af at bære på det her mad. Nu vil jeg sove. God nat, Tom. Piuv. Det har været en dejlig nat. Håber Tom kan lide morgenmaden. Gab, det har været en dejlig nat efter en øl. Av mine fingre. Nej. Hvorfor lige maden? Jeg kommer, Linda. Linda, for søren, da kan du ikke se, at jeg er syg. Hvis det ikke var på grund af mig, havde vi ikke fået morgenmad. Så undskyld da. Jeg har brugt lang tid på at lave det her. Så er maden klar. Hvor er maden? Den er her. Skal vi gå hen til supermarkedet? Ja, det kan vi godt. På billedet. Jeg er træt. Lærte kvindemenneske. Nej. Overlever du, Linda? Det vil jeg ikke. Det var min skyld alt. Undskyld.